Hej, jeg hedder Gustav fra Designcykler. I dag skal vi snakke om, hvordan man forlænger levetiden og bedst passer på sin elcykel. En slidt kæde, det er ofte en løs kæde. Det vil man altid kunne høre, f.eks. på den her cykel, hvor der er en lukket kædeskærm på, så vil det rasle helt vildt. En slidt kæde, den begynder at slide på alle de andre komponenter meget mere. Så hvis man ikke får skiftet sin kæde i tide, så begynder det at blive dyrere. Man kan forlænge sin kædes levetid ved at huske at smøre den og rense den. Hvis du er i tvivl om din kæde den er slidt, så kan du altid komme ind forbi et designcyklerværksted. Her kan vi tjekke kæden for dig, og vi kan også hjælpe dig med at få den skiftet. Det er også utrolig vigtigt at køre med det rigtige dæktryk på sin cykel. Der står altid på siden af dækket, hvilket dæktryk der skal være i. Hvis du kører med et for lavt dæktryk, så har du kortere rækkevidde på dit batteri, fordi du bruger mere strøm på at få dig frem. Derimod hvis du kører med et for hårdt dæktryk, så kan du miste rigtig meget komfort. På det her dæk, der hedder det mellem 3 og 5 bar. Så hvis du kører 3 bar, så har du en del mere komfort, men du skal også af med lidt af rækkevidde. Hvis du derimod kører med 5 bar, så får du det maksimale rækkevidde ud af dit batteri i forhold til dæktrykket, men du mister også lidt af komforten. Det er også vigtigt at huske at tjekke sit dæk for slid. Det skal tjekkes i midten af kørefladen her. Der skal være mønster tilbage. Det er også en god idé at regelmæssigt tjekke for store snit i dækket, der kan gøre, at dækket enten springer, eller at du punkterer. Når du skal vaske din cykel, så er det en god idé at bruge en egnet produkt til at vaske din cykel. Det er vigtigt at komme rundt om hele stellet, og især hernede, hvor det er, at jorden sprøjter op. Det er også rigtig god at have en affedter til kæden og tandhjulene, så de holder sig rene. En ren kæde den holder bare længere. Det er også meget vigtigt, når du vasker din cykel, at du sørger for, at der ikke kommer nogen smøremidler op på bremseskiverne. Det kan gøre, at bremsen begynder at hyle, og at du får nedsat bremseeffekt. Det er også vigtigt regelmæssigt at huske at få efterspændt sin cykel. De primære punkter, man skal huske at gøre, det er styret, det er sadlen, og det er pedaler, og det er hjul. Det er vigtigt, fordi at for eksempel på den her elcykel, der kommer der nogle vibrationer på motoren, der hen over tiden begynder at løsne boltene lidt. Så man skal altid lige huske at have tjekket, om alting er spændt, inden man kører ud. På designcykler har vi rigtig dygtige mekanikere, der rigtig gerne vil hjælpe med lige netop det. Det er også vigtigt at passe ordentligt på sit batteri. Til det har vi lavet en hel video om, hvordan man bedst passer på sit batteri og sørger for, at det holder længst. Den kan du gå ind og se på vores hjemmeside. Det er også rigtig vigtigt at huske at komme til eftersyn med din cykel. Vi anbefaler 1-2 gange årligt, afhængig af hvor meget du kører på din cykel. Til eftersyn der tjekker vi alle slidedelene på cyklen og sørger for, at alting er, som det skal være. Vi får også et sikkerhedstjek, hvor vi går alle bolde igennem, og samtidig så opdaterer vi også et elsystem, så du altid kører med det nyeste software på din cykel. Hvis du altid sørger for at køre med det nyeste software på din cykel, så kan du blandt andet opleve, at du kan få en længere rækkevidde på din cykel, og der kommer også ofte en masse nye features med til de opdateringer her. Så for at opsummere er det rigtig vigtigt at holde din cykel ren, holde din kæde smurt og komme ind til de årlige eftersyn. Så håber jeg, at du har fået en forståelse for, hvordan du vedligeholder din cykel bedst, så den kører godt og holder i mange år.